der bliver nikket, så er det den røde point til sidst. Og I har serveret med. Ja, det ser dejligt ud. Er I klar til start? Jamen, så skal vi bare værsgo ud. Sådan, vi skulle lige diskutere musikken i kampen dommertårnet. Har I til at komme fint afsted her? Med første ruller. Så vil det være klar til første skift her. Nu skal lige have ordene ned. Sådan, og den her hun holder klar. Han er nede i slusen. Ja, så har hun svækken, så er det med at komme afsted. Og det går bare ud af lige på det her mand. Ja, det er jo sådan, at Slavs Ridklub har haft 2 ponyer, der blev stjålet sidste år, som vi jo heldigvis har fået tilbage igen. Det var Tuller, jeg ved ikke om nogen af dem er med i dag, men jeg tror det ikke rigtigt. Så det var rigtig, rigtig godt. Sådan, så har han er fint igennem banen nu her, så vi over 700 til 8. Ja, så er vi klar til sidste rytter. Sådan. Det slitter, men det bliver liggende. Den kommer også være så heldig nogle gange. Og det var rigtig, rigtig flot overlevering her fra mig selv. Så skal vi lige have sidste rytter afsted. Ej, hun var ærgerlig, mens jeg lige på den første. Sådan kan det gå, Så kommer vi herned til Filangen. Sagtens dreje. Ja. Så kommer man til sjovt med en lade. Og den forstår du den også. Sådan, så er hun på vej i mål. Vi har 7'eren her. Og så er det sidste spring. Og det var også en rigtig, rigtig flot runde fra Heisman. Ja. Så de fik 4 fejl i runden i tiden 2.08. Og så skal vi lige se på pointstillingen her.